Hvad så, folkens? For satan, der bor vi. Vil I kigge tilbage til din hund? Ja. Okay. Og satan, der bor vi. Og sådan drenge det hen, det de skal ikke have. Det er noget, man ser meget sjældent, det der. Det er noget, man ser fucking sjældent. Og en person, der går lige bag mig, han vil ikke ses, før vi får de 15 subscribers. Så abonner. Jeg ved ikke, hvor mange. Jeg tror, vi er på 9 eller sådan noget. Hvilket også er ret fint. Det er på 2 dage. Ja, på 2 dage, sådan. Nej, vi lavede den her i går. På 1 dag har vi faktisk fået det. Nej, vi har også holdt nogle dage. Nej, ja. Ja, på 2 dage har vi fået de 9 subs. Og vi skal, når vi får de 15, nu siger jeg det for anden gang, det gentager jeg nok nogle gange. Når vi får de 15 subs, det bliver lige lidt, så vil vi nok vise Husian. Der var det der face. Og han går og gemmer sig lige bag mig, derfor vil han ikke ses så nok. Hvad? Vi går ind i skoven. Ja, kom, vi går ind i skoven. Den eller den? Den her. Jo, vi er på Slåen, det er derfor nu kan se, der er sådan lidt smadret over det hele. Velkommen til på Slåen, bitch. Ved I hvad, du plejer at sige, når du ser et smadret vindue i på Slåen? Jeg spørger selv. Så du plejer sgu da at sige det der, velkommen til på Slåen, bitch, og så peger på det. Fuck, der er mange gren. Hvad er der i den? Please sig det ikke er det, jeg tror, det er det der. Hvad er det? Kom, film det. Kan vi lige prøve at tage ned, okay? Bare typisk, ikke? Nej, B, det er sgu en pinata. Tag den her op, og så flæk den. Jeg kan sgu ikke røve det her. Så find et eller andet, og så bare flæk den. Og det skulle da en cykelskærm. Åh, fuck. Du sagde en slap af dig. De er irriterende. Hey, jeg har fundet en vippe. Giv mig der. Okay, lad os lige prøve den her vippe. Det er bare mit. B, find et eller andet, så flæk den der. Jeg har fundet noget foran. Jeg kan ikke sove. Okay, B, du filmer. Jeg finder et eller andet, så flækker jeg den. Kom herind igen. Kom. Og nu skal Max vise, hvordan man flækker den her ting. Vi ved ikke, hvad der er i nu. Max prøver lige at vælte den lidt ned, så vi kan se, hvad der er i. Nu er noget klamt i, så vi kan se det her. Se, nu er noget klamt i. Vi ved ikke, hvad det er. Pas på, hvis ikke vi har lort i hovedet. Vi er bange for det lort. Jeg ved ikke, det er. Vi er også bange for det kaster. Fuck. Lidt vildt, jeg kan med den. Shit. Hvis jeg får det der i hovedet, så brækker jeg mig. Vi har fundet noget. Det er en hashtag genbrugspose. Det var en lort. Det er lort. Prøv at tage den op. Vi skal lige finde det. Max, vi skal lige finde det. Det håber ikke. Max, tag den op og kig væk, man. Prøv at se. Det er bare typisk sådan små børn, der leger her i skoven. Ja. Det er ikke okay. Det er ikke okay. Det er virkelig ikke okay. Det er ikke okay, små børn. Har jeg lært det? Hvad har vi egentlig lavet i dag? Vi har ikke lavet så meget med. Det var en hyggedag nu, det er også fredag, så det er egentlig fint. Ej, fedt til fredag. Der er kraftigt at være hårde, mand. Shit, vi har været med Pensepin, og vi har haft... Baby, vi skulle have en selfie-stand. Det er rent nok. Det bliver så få. Vi står så har en, vi må nok ikke få den. Jamen, ej, vi har haft matematiktest og sådan noget. Det er træls. Ja. Det er fedt nok. Jeg er ikke ret god til matematik. Ja, jeg har fucking råden til det. Ja. Hussein, Hussein var Hussein. Ikke rigtig Hussein. Du var Hussein. Hey, prøv at filme her. Hey, hold i din kæft.
Jeg var slet ikke sådan, da jeg var lille. Da jeg var lille... Du var værre, Andreas. Jeg var meget værre. Jeg var ude, der alle mulige folk og råbte... folk Mand, der skulle du ultraparkour derinde. Hvad? Der skulle du ultraparkour. Ultraparkour. Jeg zoomede det ind for mig. I gang med at bygge. Træt af dem, de skal bo over sammen med dem. Altså. Ja. Der var højst sandsynligt kommer til at bo i de der huse. Der kommer højst sandsynligt til at have. Der er højst sandsynligt. Kommer nok til at få fucking meget stress af alle de der små børn, der står og råber. Især om fucking fredagen. Ja. Der kan lige holdes. Men jeg tror, der er ikke helt mere at sige. Jeg tror, vi stopper snart. Husk, hvis I kunne lide videoen, like, subscribe og sådan noget. Så vi ses. Peace.